Goddag. Jeg vil godt snakke om skilsmisser i Danmark, ud fra vores statistikprojekt, som jeg har haft tidligere i år. Jeg har taget udgangspunkt i ægtepar i alderen 50 år, som er gift, sjovt nok. Og hvor mange procent der så er blevet skilt. Vi har taget helt tilbage fra 1986, og så er vi gået frem til 2014, hvor vi kan se procenten for, hvor mange der blev skilt. I 1986 var det 45,24, og så videre helt ned til 2014, hvor det var 54,39. Jeg har taget fat i lige præcis det her, fordi at man snakker om, eller man har hørt meget snakke om, at der er flere og flere, der bliver skilt og skilt. Og det er blevet mere okay at blive skilt. Så jeg vil lige se på tallene i virkeligheden. Og jeg har så sat det i et søjlediagram her, så man kan se, hvor at tallene egentlig er meget centrale. De kører meget, altså rimelig lige, hvor vi så lige har de to sidste år her, hvor den er steget ret bræt. Hvis vi så kigger her i GeoGebra, så kan man se, at jeg har lavet en liste af punkter, eller listen af punkter fra den undersøgelse, vi har lavet med procenterne, med hvor mange procent der er. Og så har jeg kaldt vores x-værdier, altså årstallene 1986, 1987 og hele vejen ned til 2014, det har jeg kaldt 1-29 i x-værdien. Så vi se noget, for at det bliver pænere i GeoGebra. Hvis vi så prøver at lave den bedste rette linje her i GeoGebra, så trykker vi her best fit line, og så markerer vi lige alle punkterne, og så laver den en ret linje for os her. Vi kunne så prøve at finde ud af, hvornår er det egentlig, hvis vi siger, vi kan se, at den er stigende her, i forhold til, at der skal flere og flere skilsmisser. Så hvis vi prøver at finde ud af, hvornår vil det være, at alle, der i 50-årsalderen bliver skilt. Hvis vi prøver at kigge på det, så har vi lavet en ret linje, eller en diagonal linje her, op i 100%. Og så skal vi prøve at finde ud af, hvornår at de interagerer med hinanden, hvornår de rammer hinanden. Det kan vi se, vi skal rimelig langt frem. Vi skal en del år frem i tiden. Den rammer så der. Hvis vi prøver at finde ud af, jamen, hvad er det for et punkt? Så vi siger intersect object, det er så A og B. Og så får vi et punkt der hedder I1. Og der kan vi se, det er 361,2 i vores x-koordinat. Hvis vi tager her, så siger vi 361. Og så minus vores x-værdi, som er 29, den højeste x-værdi vi har. Og der får vi så 332. Yes. Hvis vi så tager 332, det er altså, vi skal 332 år frem i tiden, før at vi rammer på den her x-værdi. Hvis vi så tager udgangspunkt i det sidste år i undersøgelsen, altså 2014 sidste år, og så lægger de 332 oveni, så vil vi altså få, at i år 2346 år, der vil alle mennesker i 50-årsalderen, der er gift, vil blive skilt. Yes. Vi kan så tilbage hertil til vores dejlige punkt her, og så kan vi prøve at analysere lidt videre på, eller vi kan lige prøve at kigge på tallene lidt mere. Vi kan gå ind her, så kan vi lave en analyse, og så sætte den i et boxplot. Sådan der. Det ser ikke noget. Der kan vi så se, at vi har en mindste værdi, der hedder 41,05%. Vi har en største værdi her, der hedder 54,39. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke vil trække den hele vejen derover. Så nu går vi bare ud fra, viser jeg bare herpå, men den skal så egentlig være herfra og hertil. Vi har en median, der hedder 44,13, den er markeret her. Så har vi en første kvartil, det er her, og vi har et tredje kvartil, der ligger her. Nu kan vi så se, at vi har en linje, der er stigende i forhold til, at der sker flere og flere skilsmisser. Hvis vi nu prøver at
tage fat i vores punkt her, og så prøver at tage de her 2 punkter fra, og som vi kunne se i Excel her, at de er ligesom lidt mere udstående i forhold til de andre, der ligger sådan rimelig centralt i forhold til hinanden. Så de her 2, de er rimelig stødt stigende i forhold til alle de andre. Så hvis vi prøver at fjerne den her bedste rette linje, og så prøver vi at lave en ny bedste rette linje, hvor disse 2 punkter de udbyder. Så vi fjerner altså, vi vælger ikke at tage de 2 med. Så vi kan også se, at vi har en linje, der egentlig er næsten helt lige. Og ikke, den stiger selvfølgelig en lille smule, kan man se. Men det er meget, meget let. Vi kan prøve til sammenligning, så vi kan se, hvor langt vi skal trække den ud, for at vi kommer op og rammer vores 100%. Vi kan godt ved at sige, det er så B og G. Bum. Den hedder så 1, og det er så i 1531. Hvis vi så vores her 1531 minus de 29, så vil vi få 1502. Hvis vi så tager vores hvis vi tager 1502 plus med vores år, som den her undersøgelse den sluttede i, altså 2014, så vil vi få, at i år 3516 vil alle mennesker, som er gift, når de er 50, blive skilt. Ja, det var alt, hvad jeg havde.